Hvad er det, vi egentlig er ved at begive os ud i nu? Ja, det var oprindeligt et 40-års fødselsdag, men det er lidt større, end vi lige regnede med. Okay. Lad os prøve at se. Ja. Hvad er det for noget, vi har begivet os ud i? Jamen, kontrakten sagde jo en 40-års fødselsdag for 25 mennesker i en have. Ja. Jeg ved så ikke lige, Ligesom om, at hvad der er sket. der er nogen, der har lavet en fejl. Ja. Okay, jamen vi må se, hvor vi skal hen. Hvor var det, sagde scenen lå henne? Jamen, jeg kan sgu ikke lige huske det. Der er dasvogn der. Det kunne være en ren Spinal Tap, vi kunne lave. Hvis vi havde tid. Rock and roll. Urinade. Okay. Det vil sige, det er en stor 40-års fødselsdag. Ja, Vi gør sgu noget af det. det må jeg sige. Ja. Han fylder måske 42. Yep. Ja. Ej, det minder lidt om 40-års fødselsdag. Det skulle fedt. Desværre. Vi må ikke. Vi skal have nyt bane på. Vi må have nyt bane, så vi skal Ja, fællesspillet. Jeg tager fællesspillet. Ja, vi skal lige have spillet.